Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Jeg har fri i dag, og jeg tænkte, at det kunne være meget hyggeligt lige at vlogge lidt. Jeg har oven i hatten også en syg kæreste, ikke skatmus? Pet. Han får lov til at ligge hjemme, mens jeg lige går ned og træner. Klokken er 11.15, og vi har sådan set bare ligget og puttet hele morgenen. Og nu er jeg til noget at træne, inden jeg skal hjem og rydde det her bumpede lokum op. Jeg er blevet færdig med at træne, og jeg kan faktisk godt mærke, at jeg har sådan lidt ondt i halsen og lidt ondt i hovedet. Så måske har futtet smittet mig. Du kunne også bare lade være med at køre sammen, Katrine. Ja, men det kan jeg ikke. Lige netto for at købe lidt ind til noget aftensmad og lidt til futte. Og så skal jeg hjem. Jeg er kommet hjem og har fået gjort mig klar, og har fået gjort ham her klar. Mm. Han siger, at han er frisk nok, eller jeg har tvunget ham til at være frisk nok til at tage ud i København, fordi jeg kunne virkelig godt spise på grød, så der skal vi hen nu. Og du glæder dig så meget, ikke? Yes! Lille Simons. Så har vi fundet Vesterbro, som er den grød, vi tager i dag. Det er super hyggeligt, og der er aldrig særlig mange mennesker på Vesterbros grød, så der er altid masser af plads. Glæder vi os, skat. Yes. Jeg er faktisk ved at dø i syv. Kommer her ind, og jeg har lidt svært ved at beslutte mig, fordi jeg vælger altid den der all-in grød med det hele på. Men jeg tænker, at jeg vil prøve noget nyt. Så tror jeg, at jeg tager sådan en trekornsgrød, og så tager jeg peanut butter, æble og vegansk yoghurt på. Hvad skal du have, skat? Jeg skal have en af de to der. Vi har spist. Var det lækkert for dig? Meget. Ja. Og nu er vi på vej hen i Føtex, fordi jeg fik ikke købt det vigtigste. Jeg skal lave hukkattesum til aftensmad, og så glemmer jeg at købe græskar. Det kan man sige, det er lidt halvgræsk. Hvordan kan du glemme det? Jamen, det ved jeg da ikke. Det er fordi, jeg skal sørge for alt muligt til dig også. Så skal jeg komme med hovedpinepiller, og så skal jeg lave din morgenmad, og så skal jeg og så bor du alt mit toiletpapir, så det skal jeg også huske at købe. Og jeg har ikke brugt noget toiletpapir. Jeg skider aldrig hjemme hos dig. Velkommen til Grinder. MTV Quiz. Jeg kom hjem, og jeg tænkte, at jeg lige ville lave et lille grocery haul. Vi har købt vindruer til 5 kroner, de har taget ned. Altså også lige smidt 3 rådne ud. Ja, altså. Så har vi købt bananer. Vi har købt æbler og appelsiner. Så har vi købt 2 af sådan nogle kæmpe Hokkaido-hoveder, som vi skal lave græskarsuppe af i aften. Eller som jeg skal lave græskarsuppe af i aften. Og så købte vi noget kokosmælk og noget, gulerodshaløj i Netto, der var der tidligere. Så har vi købt eddike, fordi jeg skal afkalde på posehovedet.
Og så har vi købt en Pepsi med 80 for det, skulle jeg sige. Gjort rent. Det har taget været et par timer eller sådan. Jeg har i hvert fald brugt lang tid på det. Men nu shiner mit kollegeværelse også. Det var tiltrængt. Klokken er 7 nu, og jeg er ved at være sulten. Jeg tror også, at du er ved at være sulten. Han er også ved at være sulten. Så nu er jeg smutte ud og lave noget græskarsuppe til os. Og I skal da med. Det skal de da. Vi skal som sagt have græskarsuppe, så man skal selvfølgelig bruge græskar. Og det første man gør, det er at udhule det, og så skære skrællen fra. Så har jeg fået skåret græskarrene ud i nogle tern, og så skal de sådan set bare i en gryde med noget vand. Man kunne også godt disfitte sit løg inden, altså i gryden, men jeg har ikke noget. Og hvis man har en bouillon-terning, så er det også bare virkelig lækkert, men det har jeg ikke, så det bliver bare det her i sådan 2/3 vand, og så en hel masse krydderier, alt efter hvad man lige synes, at man har lyst til. Jeg har spædet op med lidt gulerød også, så har jeg puttet en masse krydderier i, og så skal det sådan set bare have lov til at stå og simre lidt. Godt, så nu har det fået lov til at simre lidt tid, og det er blevet sådan lidt halvblødt i det. Og nu tager jeg det over i en blender, og blender det, så det bliver sådan en tyk masse. Og kan jeg gøre det uden at brænde mig? Det kan jeg ikke. Kom, skud. Så har jeg fået det blendet til sådan en tyk masse, og så skal man sådan set have noget kokosmælk i også. Jeg har valgt den light for at spare lidt på kalorien. Så hælder man lidt i for at gøre den sådan lidt mere creme. Ja, det er mega lækker. Yes, velkommen til smagning a la kat. Og så har vi så fået naanbrød til også, ikke skam? Mm-hmm. Det smager mega godt. Ja, så dypper vi. Og god idé. Ej, skat. Mm-hmm. Tror jeg, det er godt? Meget godt, tak. Meget hoster. Så bliver du rask. Mm-hmm. Nu vil vi sidde her. Vi sidder i køkkenet. Der er en sofa. Og så ser vi lidt YouTube-vits. For jeg har siddet og lavet lektier, mens jeg har lavet noget. Ikke så? Hej. Hej, fædder. Velkommen til bloggen. Det er totalt virkelig dårlig kvalitet, hvis vi lige vender mig om her. Vi har fået spist, og nu tror jeg skal til at redigere. Ham og han har to trøjer på, en jakke og fryser stadig. Ja. Hvis du smitter mig, så smadrer jeg. Så skal vi jo lade være med en myse-nyse. Der gør jeg, og jeg har heller ikke så tit. Jeg har over hele tiden. Jeg kan ikke finde min seng. Nå, fordi der står i den pyskret. Nå. Ellers så har vi godt gang i hyggen her med lyskæder og ren lys, jordbær, og herover også. Og... Ej, men jeg er simpelthen så glad ved, at jeg har fået ryddet op, skat, ja. Det er godt til dig. Ja. Du kan slappe af. Ja. Venner, jeg er lige blevet nødt til at gå ud på badeværelset, og derfor så er lyden sådan lidt rungende, fordi Futte, han ligger derhjemme. Futte inden og sover, men det er jo et sygt kæreste. Jeg synes også, jeg begynder at kunne mærke sådan lidt kriller i halsen, og sådan, at det har overhovedet ikke tid til. Men altså sådan, det er jo... men altså, jeg skal skynde mig i seng nu, fordi klokken er ved at være midnat. Jeg skal bare lige have redigeret den her vlog her, inden at jeg skulle i seng. Så kommer vi i skole i morgen. Ikke at min motivation er så stor, men altså... Der er også rigtig mange, der spørger sådan, om jeg aldrig er i skole, fordi jeg har ret mange fridage. Sådan, mange af de vlogs, jeg lægger op, er optaget på en fridag. Og jeg har fået en del spørgsmål omkring, sådan, om jeg nogensinde er i skole, og det er jeg. Her i starten har jeg haft rigtig mange hjemmestudiedage, fordi meget af det har været gruppearbejde. Og så er det bare nemmere for mig at vlogge på de dage, hvor jeg er fri og er herhjemme. Så det er derfor, at det er det, I ser. Det passer mig nu egentlig helt fint, fordi min motivation til skole er ikke den største for tiden. Jeg ville sådan ønske, at jeg kunne gå fuldtid på YouTube, men der går... Desværre nok, det er noget tid endnu. Men altså, never give up. Do what you can't.
så må man bare håbe på det bedste. Jeg har i hvert fald tænkt mig at kæmpe på røven ud af bukserne for det, som jeg har gjort det altid. Men i hvert fald, anyway. Nu vil jeg smutte i seng, og jeg vil bare lige huske at sige tak, fordi I så med. Det betyder så meget for mig, hver gang I klikker ind på en video. Og jeg aner ikke, hvor glad jeg er for jer. Husk at like videoen, hvis I kunne lide den, og husk at subscribe til min kanal, hvis I ikke har gjort det i forvejen. Og så håber jeg virkelig bare, at vi ses i min næste video. Hej!